Fjerde runde, det blev endestationen for Caroline Wozniacki ved det her års Wimbledon-turnering. Hun tabte i to sæt til Barbora Sadova-Strykova. En kamp, som selvfølgelig efter den første gode uge, hun har haft, må anses for, som at være slemt skuffende. I dag der spillede Wozniacki altså ikke helt med den her samme snert i sit spil. Hendes sav, som ellers har været rigtig, rigtig god i den første uge, den havde ikke helt samme skarphed. Jeg tror kun, hun kom op på et enkelt save-s. Og hun havde i det hele taget ikke evnen til på samme måde at diktere pointene og være der sådan rent mentalt og rent spilmæssigt over for en modstander, som man så også skal huske at rose for at stryge kunne være. Hun varierede det altså rigtig godt. Hun gav ikke Wozniacki den samme mulighed som hendes tidligere modstandere for at få rytme i duellerne og rytmen, og det er jo altså nærmest en altafgørende faktor for, om Caroline Wozniacki får succes. Og så er det så måske alligevel heller ikke mere skuffende end som så, at Caroline Wozniacki hun taber, hvis vi lige skal runde hele turneringen op for hendes vedkommende. Fordi hun kommer altså her til Wimbledon og leverer en fjerde runde efter semifinal sidste uge i Eastbourne. Er det jo altså 2-3 særdeles godkendte uger, hvis vi ser på den sæson, hun har haft hidtil, og ikke mindst også den optakt, hun har haft frem mod Wimbledon, altså med et første runde nederlag i Paris for en god måneds tid siden, og så hele den her sag omkring hendes personlige forhold med Rory McIlroy. Så jeg må sige, at Wozniackis indsats overordnet, den er særdeles godkendt for det her Wimbledon. Fjerde runde, det vil jeg i hvert fald, hvis I ser fra mit synspunkt, have godkendt allerede før turneringen. Og så synes jeg også, at noget af det, der er værd at tage med videre fra Caroline Wozniacki, jamen det er jo selvfølgelig alle de her sejre, men også måden, de er ligesom kommet på. Hun har arbejdet sig til det, og hun har mentalt været der. Og det er ligesom de gamle dyder, man igen begynder at se antegning af hos danskeren. Og nej, det bragte hende altså ikke længere end til fjerde runde her ved Wimbledon-turneringen. Men jo, kan hun fortsætte med de takter og med de dyder fremadrettet, jamen så går hun altså et stort US Open i møde årets sidste Grand Slam, der ligger et par måneder ude i fremtiden. Så man skal også huske, Rom, det blev altså ikke, den blev altså ikke bygget på en dag, og det gør Caroline Wozniackis genrejsning af karrieren heller ikke. 2,5 år næsten har hun været væk fra den absolutte top, men det her, det var altså antegningen på, at hun er på vej tilbage mod den absolutte top. Men det skabte sig altså ikke på 14 dage, men det kan det så sandelig gøre på resten af sæsonen, hvis hun fortsætter med de her takter og den udvikling. Jamen så tror jeg, at vi vil se en Wozniacki tilbage i top 10 inden for de næste par måneder.